Dag, det her er FP Gamer. Ja, Amnesia det er også, og FP det står for first person, og jeg er Andreas. Amnesia det er first person. Ja, men jeg tror ikke, jeg er med Limbo. Nå nej, Limbo det er jo ikke first person, Andreas. Jeg er mere til sådan noget. Nej, det er ikke den jeg skal spille. Hvad for fanden skal jeg spille? Vi tror vi tager en Gustav. Ja, jeg har spillet den en gang før, men det er lang tid siden. Let's play som Gustav. Gustave. Eller det betyder faktisk ikke Gustav, der står Gustav. Ja, fordi Gustav det staves G-U-S-S-T-A-V. Ja, Gustav staves G-U-S-S-T-A-V. Jo, hvis det er G-U-S-T-A-V, så er det bare Gustav. Det er også normalt. Nej, det hedder Gustav, ikke Gustav, vel? Ja. Goddag, Gustav. Hvordan går den? Hvordan går det? Jeg er så din Gustav. Hvis du skal sige det rigtigt, hedder det Gustav. Hvorfor skriver man G-U-S-T-A-V? Det er som en rigtig stav, men der er nogen, der bare vælger at undgå det der ene S der. Men så hedder du heller ikke Gustav, så hedder det bare Gustav. Så du kalder faktisk din søn for Gustav. Men det er også lidt lige meget den samtale der, det er ikke vigtigt. Vi kan prøve at lave en borgmester op med. Nej. Jo. Det kan man gøre ret nu til, at det skal være med. Lad os bare sige det sådan, vi elsker alle mennesker i verden. Nå, okay, du elsker Karamosai og drama og hvad du har mere der hvad hedder. Så længe de bare vide. Ja, det var lidt raciste. Og jeg, som vi ser, jeg snakker med min ven Andreas, og pludselig hvis jeg også hører en tredje stemme, er det fordi jeg snakker med en, der hedder Mikkel. Kan du sige hej, Mikkel? Nå, det kan han så ikke. Jeg hader jer for køl. Ja, og jeg gider altså ikke læse det her, så hvis I selv vil læse det, må I gerne pause videoen og læse. Jeg vil gerne med en YouTube af det der. Jamen det er du også lige nu. Okay, fint nok. Ja, det går ikke. Hold din kæft, Andreas. Ej, Andreas, i aften skal vi faktisk ikke have kylling i, vi skal ikke have kyllingekaj med ris, vi skal have kyllingekaj med pasta. Og det synes jeg så er fucking random. Ja. Bacon skal være fanget. Aha, du er så stok. Noob. Lad den andre mig. Tinderbox. Hey, man. Gider ikke gå ind nu. What the hell? Der gider jeg ikke gå ind. Er noget her? Hvad sker der? Der er ikke sket en skid. Hvad kommer der? Hallo. Tinderbox. Ja. Er det sådan en bug et eller andet, hvis man går ud og... Hatcha. Hvad sker der, mand? Kæmpe talent.
Og det, nej, fuck, af, for satan. For helvede, lort det monster. Jeg skal nå til at tage min latte nu. Sådan en fucking monster der. Løb. Den kan ikke nå mig. Fryd. Nej. Det må være. Hvad er det? Hvorfor gider den ikke gå væk? Det er svært. Ej, fucking kidding me. Så var det bare en jumpscare. Lanterne. Nej, ikke endnu et monster. Hvis de sutter så meget røv, de der lortemonster der. Den har ikke set mig. Jøs, den er irriterende, mand. Ja. Okay. Ja, hvis I synes, jeg snakker meget, det er fordi, jeg snakker med mine venner, plus min lillebror lige sagde noget til mig. Det var ikke bare at finde nogle fucking diamanter. Kan de her monster ikke bare flytte sig? Nej, så falder jeg sammen. Væk. Hey. Ja, det må være nok for i dag. Ses.